Yes, god aften. Min pizza toast er færdig om 5 minutter. Og 5 minutter kører stadigvæk. Vong er 9 nu. Så kører man, du grund til, at den kørte så mærkeligt sidst, men det var fordi, jeg kørte op ad bak. Så kan godt optage lidt mere. Bare for sjov skyld, så jeg er bare træt og har det koldt og sådan. Så jeg vil bare sidde og rode med det her. Jeg skal spise min pizza toast om 5 minutter. Så den her Trend Simulator er over 10 år gammel, fra 2012. Men den kører stadigvæk, den her computer fra 2018, den kører stadigvæk dårligt. Men det er klart, det her program er jo ikke det samme som for 10 år siden. De har jo forbedret det på alle mulige måder. Så det her har aldrig nogensinde været en god gamercomputer. Det har altid været en dårlig gamercomputer. Jeg skulle have købt den større, købte i7 med et 1060 grafikkort med 6 GB på. Og den kostede så 3.000 kroner mere. Men det kan man godt få mange timer til at gå med. Sådan noget Train Simulator, det er jo sådan, at der er alle mulige andre, der er meget flottere. Men det koster altså mange tusind kroner at købe alle mulige forskellige jernbanelinjer. Det kan koste 200-300 kroner. 200-300 kroner, ja. Køber 30 af dem, så har jeg også købt 10.000 kroner. Så hvis jeg skulle købe alle jernbanelinjerne til den her Train Simulator, vil koste nærmest 200.000 kroner og sådan. Det er det dyreste add-on på hele Steam. Det koster lige så meget som et helt spil. Jeg har givet 15 euro for det her med 40% rabat. Sådan hedder Tadami. Tadami Line. Så er jeg langt, jeg har stadig 15 km tilbage eller så. Så det er bare for sjov skyld, at jeg gør det. Jeg skal til at læse den der, er der selvfølgelig også, jeg kan læse om den her. Så David Line. Så er der pizza toast. Lad os spise det. Skal lige pause. Jeg kan ikke bare køre sådan der. For jeg er på sådan en mission. Så